Da jeg blev født, blev jeg født med føtalt alkoholsyndrom, fordi at min mor hun var narkoman og alkoholiker. Det skader barnet. Det skader jo barnet rigtig meget. Rigtig meget. Ligegyldigt hvad de drikker eller tager stoffer eller ligegyldigt. Ja, og det de kunne få ud af det, det er, at der sidder sådan to som os nu, der kan læse og skrive, og det er jo synd for os. Ikke? Jo, det er det. Virkelig synd. Ja, det var så her. Svend Gyldenskolen, jeg gik på. Jeg kan huske, at jeg sad i vindueskarmen altid, og jeg ikke havde nogen venner. Og det var altid mig, der blev holdt udenfor, og ja, jeg havde ikke rigtig noget samvær med de andre. Jeg gik altid for mig selv. Altså, hvis jeg begynder at græde, så kan jeg ikke styre det. Altså, så græder jeg bare, jeg ved med at græde. Og så selvom jeg sidder og siger til mig selv, slap nu af, du kan godt det her, så kan jeg ikke. Min hjerneskade, den gør, at for mange mennesker rundt over på en gang, det kan jeg ikke klare. Man kan godt forlange noget af mig, selvfølgelig kan man det. Men du skal ikke give mig for mange opgaver på en gang, det kan jeg ikke overskue. For det første, så har jeg ikke noget filter. Og det gør, at min hjerne ikke kan sige fra. Så det gør min krop i stedet for ved at give signaler om, at nu er det for meget. Og det gør det ved, at jeg får rystelser i min krop. Det starter i benene. Og hvis det så bliver værre, så går det ud i hele kroppen. Og så er det, at jeg ikke kan styre mine ben længere. Vi mangler penge til at færdiggøre filmen. Derfor håber vi, at der er nogen af jer, der vil hjælpe os. Vi kan jo hjælpe andre, som er i samme situation som mig.